Vi dræber babysæler. Yes. Jeg hedder Anna. Jeg hedder Philip. Det er Rune. Oliver. Jonas. Og Melanie. Det er fint. Det er dejligt. Er det okay? Vi chiller for sygt. Yes. Jeg går på den biologiske produktionsskole. På innovationsværkstedet. Så jeg er gået her næsten et år. Ja. Jeg stopper snart. Det er lidt tricky. Jeg var en af de allerførste elever, der startede på linjen, så jeg har været med lige fra start af, og jeg har virkelig set, hvordan hele linjen og alle menneskerne har udviklet sig. Jeg har været med til rigtig mange forskellige ting, så det er rigtig fedt. Frederikke, hvis I er på at være... Jeg lærer om forretningsplaner. Det har været lidt forskelligt. Det varierer meget. Fra dag til dag, det kan jeg godt lide. Jeg oplever et stort kendskab til entreprenørskab, innovation og den slags. Blandt andet har vi laver sådan ting ud af genbrugsmaterialer, Lidt af hvert. som vi finder rundt omkring. Det er et svært spørgsmål. Det er hele tiden noget nyt. Jeg har vel lært noget, men... En proces om, hvordan man driver en eventuel lille virksomhed fra start til slut, og hvordan man går det ud i livet. Du ved ligesom, når man... Jeg mister mine ord, fordi det er, Ja. det er noget, der skal vises. Og det gør det også. Det gør det til en motiverende linje, at man ikke bare laver det sammen. Jeg har lært så meget, mens jeg har gået her. Det er faktisk lidt vildt, fordi jeg har gået på rigtig mange forskellige skoler, og jeg har været rigtig mange forskellige steder hen. Og jeg synes, det her det er det sted, når jeg har kommet med et problem, eller whatever, så, og folk har rent faktisk givet at snakke med mig om tingene. Jeg har vokset virkelig meget, mens jeg har gået her. Så det er på det sådan socialt og personlige plan, du har oplevet en stor udvikling? Jeg vil sige, at jeg er blevet mere bevidst om mig selv på en rigtig, rigtig god måde, fordi jeg har også mødt nogle mennesker, der sådan har fortalt mig lidt nogle sandheder, og det har jeg haft rigtig, rigtig meget brug for. Jeg er sådan en meget frembrusende person, der altid har noget at sige. Og det er rigtig vigtigt for mig, når folk... Det er rigtig vigtigt, når jeg gør noget forkert, at folk fortæller mig, at jeg gør noget forkert. Fordi der er mange mennesker, der simpelthen bare... Lige når det kommer til sådan en person som mig, altså jeg har fucking brug for at høre sandheden. Jeg har virkelig brug for, at folk er ærlige over for mig. Omsætte mine tanker til handling med det samme. Gå væk fra de konventionelle værdier og søge mere ind imod de alternative. Og ikke bare altid gå ud og købe nyt, men genbruge og forbedre de ting, vi rent faktisk har lige ved hånden. Og jeg kan se, at der er virkelig mange muligheder for forskellige produktioner, end bare vi laver noget træ. Ligesom, vi er i gang med noget turistbyrå lige nu, som vi skal lave, hvor vi ligesom prøver at vise folk en alternativ side af København. Og... Ja, vi har et virkelig bredt udvalg af jobs. Men vi vil meget gerne gøre det på en måde, hvor det er bæredygtigt, og hvor vi stadigvæk er meget socialt ansvarlige. Altså alt muligt mænd, ikke? Nej, spis med. Spis med. Og så er det med, hvornår kører det fra? Kører fra 17? Til. Cool. Og det vil sige, det begynder du også at spare lidt på, hvordan du oplever innovationsværkstedet socialt ansvarlig og bæredygtig værdigrundlag. Hvordan oplever du det? Det oplever jeg som en helt fantastisk ting at arbejde ud fra. Det bliver fedt. Jamen, det har været sygt fedt med. Altså, det er dejligt at være på en skole, hvor man faktisk arbejder med til de her ting, fordi det er ofte overset. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg, det burde der være noget mere af alle steder, fordi det fungerer. Det kan jeg som sådan godt lide. Normalt er jeg ikke så entusiastisk lige omkring det, men jeg synes, at det her det er et sted at starte helt sikkert. Fordi at man får et mere menneskeligt perspektiv på. Man er langt mere opmærksom på konsekvenserne, der har for miljøet og for ens medmennesker. Altså jeg må indrømme, det er ikke noget, der gør mig så meget i sådan rigtigt i min fritid. Jo, måske lidt mere nu, hvor jeg er gået her, fordi jeg har fundet ud af, at man kan gøre tingene nemmere på en økologisk eller på en bæredygtig måde. Samtidig med, at det så også har plusser. Og man lærer ligesom stille og roligt at omsætte de her gamle, dumme værdier til noget nyt, smukt, som man kan gå ud og sætte i gang med andre. Begge sider på mønten må godt være shiny. Vi skal blandt andet have lavet nogle lamper ud af gamle vejskilte. Det er noget, mange går væk fra. Vi tænker billigt, hurtigt, det skal vi bruge.
Måske skal vi bare tænke lidt langsommere og mere holdbart. Og folk griner også lidt nogle gange, når man siger, man går på øko. Men det er bare fordi, de ikke ved, hvad det er. Det er fordi, de ikke forstår det. Det er sgu okay. Altså, jeg vil gerne forklare dem det. Det, jeg synes, der er mest specielt ved innovation, det er tiden. Der er ikke noget stress, der er altid plads, og der er god tid. Og det er som om, når du træder ind i selve innovationsrummet her, så træder du ind i et andet tidsrum. Jeg har aldrig nogensinde haft så en intern klasse. Vi er rigtig gode til sammenhold og gode vibrationer. Man skulle lige vende sig til det. Man kan hurtigt få et indtryk af, at det her det er bare sådan en eller anden hippie-børnehave. Så alle kan holde ud at være her. På alle måder. Jeg har gået på, det her er min 3. produktionsskole, så jeg har alligevel set, hvordan det kan fungere. Og det er heller ikke fordi, jeg vil sige, at de 2 andre produktionsskoler var dårlige, men Øko har klart den bedste stemning, den bedste atmosfære, det bedste fællesskab. Vi tager de konflikter, der er ved hornene og får snakket om dem. Det vil sige, at rigtig tit kan man godt få fornemmelsen af, at der er dårlige vibes i luften, men det er fordi, man får clearet det. Og folk møder altid op med indstillingen dagen efter, at det der skete i går, det var det, der skete i går, og det lægger vi bare bag os og kommer videre, fordi vi skal have produceret. Jeg synes, det udskiller sig fra alle andre læringsrum, jeg har været i. Hver især, altså også elever som individer, vi har vores egne evner, som vi kan fordybe os i. Og vi bliver sat til de jobs, vi har lyst til at lave. Jamen udover det, altså udover selvstændigheden, så er der også bare et super godt sammenhør, og det er sjældent, man finder det på skoler, faktisk. Der er altid 1 eller 2, der stikker ud, og det har vi ikke rigtig her. Og fordi vi er så forskellige som personer på det her hold, så fungerer det bare meget godt. Jeg skal redigere det her, for eksempel. Jeg godt kan lide filmklipning. Og det, altså, du ved, man får lov til at være sig selv og have sin interesse i jobbet. Og det synes jeg er positivt. Hvad hvis du skulle give et råd til andre lærere, elever eller læringsinstitutioner omkring læring i innovation og entreprenørskab? Hvad vil det være? Det er meget enkelt. Slip jeres elever fri. Start med at sortere lidt i alt det der, man lærer som pædagog og som lærer, og alle de ting, der står i bøgerne. Fordi at der har desværre ikke særlig meget af det, der passer i praksis. Lad være med at undertrykke dem og sige, at deres idéer er dumme. Tag imod det hele. Du ved aldrig, hvornår de gode idéer kommer, eller hvem de kommer fra. Jamen helt sikkert bare, at hver en idé tæller, og hver idé skal tages op til oplejelse, eller overvejelse hedder det. Fordi det bare, altså hver en person lige meget, hvem det er, om det er et lille bitte barn på 5 år, eller om det er en gammel mand på 85, så er det bare, de har alle sammen noget, der kan bruges, og noget, der kan trækkes på. Og bare fordi folk har forskellige holdninger, og hvad de hver især godt kan lide at lave, er det ikke en dårlig ting. Du skal bare fokusere på det, de gerne vil. Du skal bare give eleverne, give dem friheden, give dem respekten, give dem ligestillingen mellem lærer og elever. Du får så meget mere ud af det. Og jeg ved det ikke, bare udnytte hinandens talenter, og ligesom, hvis du er god til det, så er det klart den person, der skal ud og lige tage den opgave. Meget af det, som man bliver lært som lærer og pædagog, det er meget forældet viden, hvis du spørger mig. Mange steder så får de ikke mulighed. Så får de ikke mulighed på samme måde, eller de har ikke det frirum på samme måde. Det er meget med, at der er nogle voksne mennesker, der skal stå og prikke skuldre på dem og sådan noget, og sætte dem i gang hele tiden. Men det er på en anden måde her. Her er lærer og elev i øjenhøjde, men stadig er der lærer-elev-rolle. Så det, at man tilpasser sig og ligesom lærer folk at kende og lærer folk hinandens stærke og svage side, gør også, at der igen kommer det her gode sammenhold. Men det bliver ikke sådan noget med, at det er læreren, der bestemmer det hele. Sådan, altså, der er respekt for læreren og respekt for eleverne omvendt. Jeg vil sige, det første, man skal gøre, det er at smide det væk. Alle de der bøger, luk dem sammen, og så åbne dine øjne og kig. Folk, der er på produktionsskole, er som regel voksne mennesker, og hvis ikke, så lige på grænsen til at lære det. Ikke? Og det gør også enormt meget for at producere noget i det hele taget, ja. Jeg føler det ikke som et lærerliv. Jeg føler det mere som chef og medarbejder. Og snak med de mennesker, der er omkring dig, og lyt til de mennesker, der er omkring dig. Og det kan godt være demotiverende, at der er en sur lærer hele tiden, der siger... Observer dine elever og lyt til dem.
Du behøver ikke at have dialog med dem konstant. Bare prøv at observere, hvordan de snakker til hinanden. Når man føler sig respekteret, så bliver det også... Det motiverer bare en. Altså, når man får tillid. Det kan bare egentlig lyst til at arbejde. Det er altså også... Ja, det tror jeg bare er en god start. I get it poppin' double dash, you know it's good. Got the speed in my system, slinging sacks of the kush. Rice paper zigzags up North Bush. Cali sass got me buzzing, I be high, homie. Look, homie, Philly blunt style rapper, come a tango on the mango with the weed smoke. Hey, fuck it with zero. You leave this bitch broke, falling down for my toe. If you take a hit of my shit and make it astro. Yo, great grass, spitting rasp, batter rasp, getting sass, clean bombs when I'm hitting, never doing dirty snaps. Salt and alcohol, make my water cleaner. Yo, your buds might be good, but my buds are good and greener. My sack's never empty, never